I dag jeg kommer kirken med min kæreste igen i dag. Se, det har så mange mennesker i dag. Og så den her, min kæreste, vi går. Yeah! And du kan se, den her min kæreste, and we go inside. Der er mange mennesker i dag. Se? Jo. Så mange mennesker i dag. Jo. Okay, mange. Hvad er det i dag? Hả? Hả, honey? The CBS International Choir and the conductor Astrid. Before